simpelthen. Vi bliver streamsnipet. Nej, chat. Ja, vi made it. Vi bliver streamsnipet. Vi klapper ham lige nu, chat. Der er no way. Sidder de inde på streamen? Vi går imens. Kom nu. Skud streamsnipers i chatten. Hvad er det, jeg får? Chat, de løb. Hvad vil du sige til dem? Kasper Brabber Paper. Hugo. Vi løber. Er det ikke metro? Film dem lige, så kan de gå. Hej, Jens er i chatten. Nej, Jens, vi er... Jens, I er alle stream. Ja, alle altså. Elliot, hvad har du tænkt at købe? Mig? Ja. Skat, kan I høre os, når vi går, eller skal jeg gå selv? Kom herover. Jeg skal ned. Ved siden af mig, bro. Bro, hvad sker der lige nu? Prøv lige at kigge op. Han sidder fast. Der står tekst på videoen. Kan I slappe af? Prøv at stoppe burgeren op i numsen, når I kommer der. Find et toilet og lav nogle drengeslag. Hvem sagde det? Er det ikke der tog Felix FC laver? Jens med 120 kroner. Nej. Jens. Dum. I er inde i Kaspersøjsdreng, vi finder uden. Bro, react lige. Jeg er da lige sendt. Jens. Jeg er lige glemt at søge metro. Så er det til burger. Yeah. Holy shit. Altså, I har ikke trykket. Jens med de 120 kroner. Elevator seje, især i mørkets. Ham her, han er lidt... W. Jens med de 120 kroner. W. Jens med de 100 subs. Nej. Der er ikke nogen herinde. Den tager vi så. Så kan jeg snakke. Hej chat, jo. W. Jens, ja. W. Jens. Hvor går de med os hele vejen? Bro, ej, drenge. Sorry, men stream snipe. Ja, det er jeg. Selvfølgelig. De er stadig med os. Jeg er med på streamen, drenge. Idé til video. Udforsk gamle elevatorer. Hvad sker der med ham der, bro? Er det sikkert ja? Er det ja? Hvad? Er det ja? Nej, det er gulp 2. W. Jens, det er ham, der skal op. Bro, hvad laver Gå nu, bare gå. Grund, I skal lade være. Døren er lige åbnet. Helvede, altså. W. Jens. Okay, vanvittigt chat. Kom og stream dig. Nettet burde være tilbage nu. Er nettet tilbage? Kom og stream dig. En i chatten, hvis nettet er tilbage. Ja, du skal faktisk huske alt. De kan høre alt, hvad du siger. Sig noget pænt, du dreng. Ja. Nej, vent. Sorry. Skulle jeg ret for, at det er her, The døner? Du kan se det lige der. Ja, det er en bro, film. Er det thumbnailen egentlig? Hvor er Kasper? Fucking fed thumbnail. Hvor er det henne? Okay, vent lige. Hvor langt med går I? Skal vi lige gøre efter? Eller tænker du at smutte? Jeg smutter ikke. Nå, okay, godt. Fordi ellers skal jeg til at spille på den. Jeg er kameramand jo. Jeg vil være film. What the fuck, chat? Hvad fuck er det? Dreng, rolig nu. Hvad er det for en fugl? Nej! W gås i chatten. Det er ikke en gås! Jeg skal videre. Vi gider ikke se mere på fugle. Det er de chatten, vi skal over. Det skal vi skal gå lige nu. Fordi, altså, jeg skal ikke stå og filme på mennesker. Det er fint nok. De vil gerne være med. Det er også fordi, du går meget langt væk. Kameramand, ikke fyldt fødder. Yeah. 1/6/7. Hvad er det, I skal? Åh, Abdullah, hvis du ser streamen. Hila. Kan vi lige slappe af? 6-7 blev der skrevet i chatten 2 gange. Hvem sagde, der skulle vi skrive 6-7? Hvad skal videre? 6-7! Okay. Chat, skud! Ja, det er meget. Så filmer os. Hvor vi filmer os selv lige nu.
Nej, Mads Kolle med 89 kroner. 89 kroner. Nej. Mads Kolle har sendt 9. Nej. Oh, Mads, du er den varmeste, bro. Nu kan I smage det hele. Men jeg får ikke pengene direkte. Men det ved man. Kom nu lidt. Det er jo vanvittigt. Dobbelt. Mads Kolle. At Mads Kolle har smidt penge på min stream, var ikke på mit 2025. Mads Kolle, vi har fulgt med siden starten, bro. Det har jeg. Ærligt. Like hans, hallo Mads, kan du ikke linke mig op med Naimul? Okay, er det ban? Nej, det er Mads, timeout. du bestemmer. Det er timeout. Er det en timeout? Jeg synes timeout. Han siger jo ikke så meget. Han er lige donated. Skal vi gå over der mod? Mads, der er ægte. Tusind tak, bro.